Halløj, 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 alle sammen. Det er det Pia. Jeg har simpelthen fået lavet mit hjørne om. Jeg havde normalt et bord stående her og afskærme. Og den der stod inde under bordet her. Og så havde jeg et andet reolsystem stående her. Men jeg har fået rykket lidt om, så der er meget mere åben nu, og der er meget mere lyst i hele stuen. Og så det her, det er så det store bord, der stod derovre, som jeg viste før. Står lige et par ting, der er til salg, og noget, der er solgt, og sådan lidt gratis ting. Og legetøj ud over det hele, og mine susko, fordi de har stjålet dem. Altså, min nogen har stjålet dem. Men hvis vi så langsomt går ind her, og kigger, det er jo så ud til gangen. Der, bag døren. Der er så fået hængt sådan en op, så jeg har lidt at være på. Så den lukker automatisk selv, kan man se. Spøgelser. Og heroppe har jeg så lidt forskellige ting, som jeg selv har lavet. Og mine bullet journals, og mine junk journals, og mine art journals. Gamle bøger. Og lidt flere gamle bøger. Og lidt flere ting hernede, som jeg også har lavet. Så går vi lige herover. Bud. Se, så har jeg fået sådan to fede vogne her. En til alle mine dice. Og en til alle mine stempler og mit sværte. Det er så fedt. Så bliver det hele samlet i de her vogne her. Og over, der har jeg så alle mine gamle bøger. Rigtig, rigtig gamle bøger. Her for eksempel, der har jeg familiejournalen fra 1930, den første udgave. Og så er der nogle andre lækre bøger. Og så er der den her, som jeg har fået af Helle. Her. Som jeg skal have leget lidt med. Sådan der. Så en gammel poesibog, der ligger der. Det her var det bare mine kuverter. Det er lige ud til gangen. Jeg lige måtte sætte min taburet ud, fordi vi har et åbent vindue der, men jeg blev nødt til at prøve et håndklæde på. For ellers var der simpelthen bare så varmt ud dengang. Og det gik jo ind i stuen, så puha. Nå, heroppe, der har jeg bare sådan et forskelligt. En kommode her. Og så har vi lidt restepapir her ved siden af. Og en kasse lige ved siden af hunden her, der, med en masse krimskrams i, som jeg ikke har fået sorteret ud. Så er der også noget inde bagved. Der står en masse kasser med alt muligt reserveting, og ja, det er været her. Og det er jo så den reol der, der står over på den anden side før. Så har den ene hund plads her. Og det er så min ting, jeg har fået fra mine penneveninder og veninder og alt sådan noget. Og det der, det er bare sådan nogle, de hedder packaging, det er emballage. Så er sådan en kagedims der, der kan køre rundt her med alle mine redskaber, mine tusser og sådan noget. Oh. Sig det ikke til min mand, der står en puslet. Så er jeg i gang med YouTube her. Og Facebook der. Så har jeg lavet lidt sådan en hel tårn her. Vinduet. Og det var heroppe. Der, at mit kamera sad før. Nu sidder det. Og den stikker ud her. Lige der. Der stikker den ud. Der skal min telefon så hænge på. Og bare så her, så er der sørmer en vogn mere. Og der har jeg så vendt den på hovedet. Den der. Fordi ellers så kunne den ikke stå nede i, på grund af ledningen og sådan noget. Det er alt mit, mit stof og sådan noget. Hov, og så hernede under, der ligger min kat. Her. Og min tæve der. Og min store skraldespand. Og det er jo så min dreng, der ligger her. Så hos, kan jeg lade din pote vaske af? Hvis jeg så lige rykker min stol her. Kører lige over her. Nu skal jeg lige have pakket de her to gaver ud helt. Jeg har kun brugt noget af det. Men nu vil jeg også godt have det pakket ud, så der er orden på det også. Og så tager jeg desværre min... Kan jeg lige have fjernet den her. 2 sekunder.
Så tabte jeg desværre den her, så den blev ødelagt i hele understellet her, så det skal jeg lige have repareret, så jeg kan få det op og hænge igen. Og det er det, så det, vi er i gang med nu her. Med den der junk journal, mini junk journal. Og så fandt jeg lige noget gamle avisklip. Og det her over, det er kun til vintage look. Og noget af det skal også bruges til shabby chic. Og jeg har, her har jeg sådan noget resteræs. Og her sådan lidt nipsedut ting og sådan noget. Og her er der nogle ting, jeg er i gang med at selv tegne og så videre. Det skal I ikke se endnu. Nej. Min embossing ting og noget papir og der er alt muligt hernede i. Og blomster. Sætter de der på igen. Og herovre, der står der din kasse. Jeg vil ikke lige vise mere, fordi at den der kasse, den bruger. Det er til en af mine veninder. Og så står der en rød kasse der med juleting. Og det dernede, det er også bare spækket med juleting. Går vi lige forbi den der kasse der. Her, så har vi en stor kasse med tapet, jeg har fået af Jytte på et tidspunkt. Dem skal jeg også lige have sorteret lidt ud i og tage nogle ud, som jeg gerne vil begynde at bruge af og så videre, og lave nogle albums med og sådan noget. Så. Og herovre på siden, der er så min sofa-arrangement, som min mand har ligget og sovet i, kan man godt se. Og så ligger der lige en skæreplade der. Og det er så et skab fra min mormor og morfar, jeg har arvet. Der hænger min brudsko. Så har vi så min printer. Almindelig printer og min laserprinter. Så vores fjernsyn og en masse legetøj. Og kattens græssetræ. Og en aircondition, der står der bag i. Så min taske. Og den der dims der til mit harpengud. Nu var jeg at proppe alle mit harpengud op i igen. Altså mine materialer og sådan noget. Jeg ved sgu ikke rigtigt. Og det er som sagt alle de der ting der, der er til salg. Og noget der er gratis. Og der har jeg så tænkt mig at rykke ud, når det er, at der kommer så nogen. Når jeg skal undervise eller lave scrap. Hyggedag eller et eller andet. Så tager jeg det der bord og vender ud. Så det står den her vej. Og så kan man sidde der. Og hvis vi nu er rigtig mange, så rykker jeg det bare længere. Den her vej, så det kan stå stadig på den led der. Og det så ud til gang igen. Så I kan se. Det er så mit hobbyhjørne nu. Og jeg kan godt love jer for, at de der vogne der, dem er jeg bare glad for. Jeg har købt den for 249 over i Netto stykket. Eller 249 stykket i Netto. Det var jeg skulle sige. Men det var nok for nu. Nu har I set, hvordan jeg kommer til at skal sidde og arbejde fra nu af. Og så har jeg en lille hemmelighed, men den fortæller jeg snart. Så vi ses derude. Hej hej.